her mandag 6. april 2020. Velkommen alle sammen. I dag der har vi modtaget 29 prøvesvar. Disse 29 prøver er alle sammen negative, har vi hørt. Så derfor, de nyheder, vi løbende hører de sidste dage, vi har hørt om resultater af mange prøver, og vi har fået godt nyt i dag, også i dag. Henrik, værsgo med dit indslag. Tak. Ja, som sagt er der ikke nogen nye positive prøver. Men jeg vil godt præcisere lidt mere, hvad det egentlig er, situationen er her i Nuuk. Som I ved, så har vi konstateret i alt 11 smittede. De har alle sammen udgangspunkt i noget fra før indrejsen blev stoppet. Vi har ikke noget, der tyder på, at der er kommet smitte ind. Efter at der blev lavet indrejsestop. Så vi tror meget på, at det virker. Men vi undersøger meget bredt nu, for netop at fange, hvis der er noget derude. Men det er vigtigt også at holde fast i, at de 3 første tilfælde, vi så, har vi ikke set nogen smittespredning fra. Der er gået så lang tid nu, at vi også meget håber på, at der ikke kommer det. Så har vi set 2 andre smittekæder. Hvor vi har set smitte til flere her i Nuuk. Men igen, der er gået ret meget tid. Og den sidste positive test blev faktisk taget allerede i den sidste dag i marts. Jeg siger også alt det her for at sige, at vi tror ikke, der er en hel masse smitte derude. Men det er lige nu, vi skal holde fast. Fordi de her tilfælde, vi allerede har fået ind, de kan stadigvæk medføre, at der kommer nye tilfælde. Så derfor er det afgørende at holde fast i alle retningslinjerne fortsat. Men samlet set ser det ud som om,
at alle indsatserne har virket. Ikke mere om det. Så vil jeg godt lige sige en lille smule om situationen i sundhedsvæsenet. Sundhedsvæsenet har arbejdet rigtig hårdt på at klargøre, at der kommer indlagte patienter. Der har allerede i mange uger været en hel masse i gang for at sikre alt denne her prøvetagning. Men husk, at de rigtig syge, de skal stadigvæk henvende sig for at få behandlet andre sygdomme. Selvom der bliver brugt mange ressourcer på at håndtere covid-19, så er der ressourcer i sundhedsvæsenet til også at modtage, udrede og behandle andre, som måtte have symptomer eller kendt sygdom, som skal håndteres. Den nuværende situation må ikke medføre, at der er liv og førlighed, der bliver sat på spil. Fordi vi forledes til at tro, at hele verden kun handler om covid-19. Kræft og sukkersyge og hjertesygdomme og anden alvorlig sygdom bliver ved med at være her og skal håndteres. Og det er sundhedsvæsenet klar til. Tak. Således sundhedsvæsenet tak til dine udmeldinger, Henrik. Sundhedsvæsenet er beredt. Denne vores tiltag fra dag til dag. At befolkningen følger vores indstillinger i så høj en grad, gør, at covid-19 ikke spredes. Vi forstod Henriks udmeldinger. 11 er smittet med corona. Og ud af disse 11 er 4 blevet sunde og raske igen. Men vores forsigtighed skal bibeholdes. Sygdommen her, i bekæmpelsen af sygdommen, der bliver der brugt masser af tid og ressourcer. Og dem, der udfører disse tiltag, de løser en stor opgave. Men desværre i dag kan vi ikke fremlægge, at nye retningslinjer, de bliver fremlagt i overmorgen. Ændringer i tiltagene. I morgen, der vil Kim være her og fremlægge angående disse kl. 13.00. Vi håber, at disse opgaver, de store opgaver, vi står overfor, at han kan fremlægge, fordi
de prøver, der skal udtages, og der er mange. Det er store opgaver, der skal løses. Det er jo nye opgaver iblandt daglige opgaver, der findes i sundhedsvæsenet. Så derfor må vi have tålmodighed til at vente til i morgen kl. 13.00, hvor Kim vil fremlægge herfra. Her. Nu må pressen godt stille spørgsmål. Værsgo. Der blev oversat, at det var på onsdag, det ville blive fremlagt, men også, at det var i morgen. Det er i morgen, det bliver fremlagt. I morgen, ja. Godt. I forhold til påsken, som jo ligesom er startet nu, er der slet ingen tiltag, der bliver meldt ud omkring forretningerne, om de holder åben nogle af helligdagene, eller er det også noget, vi lige skal vente til i morgen, før vi får svar på? I morgen så bliver der fremlagt angående lukke forskrifter, så at sige. Og rejseforbud og andre forhold bliver der fremlagt omkring i morgen. Altså, at vores tiltag, hvordan vi skal så at sige have ændringer i den på baggrund af indstillinger fra Epidemikommissionen. Det er jo den, vi følger. Og i morgen, der fremlægger vi fra Naalakkersuisut omkring ændringer i disse. Og det er formand for Naalakkersuisut, Kim Kielsen, der skal fremlægge. Henrik, så har jeg et spørgsmål til dig. Hvis det nu rent faktisk er lykkedes, som det ser ud, at inddæmme smittespredningen, så har vi jo en helt ny situation i forhold til, hvordan vi så skal håndtere corona her i landet. Det har vi snakket om før, at på et eller andet tidspunkt skal man åbne landet igen. På et eller andet tidspunkt kommer der smitte herop. Man kan ikke undgå smitten. Hvad er planen, hvis vi rent faktisk ikke har mere end 11 smittede? Hvordan håndterer vi det så, når vi på en eller anden måde frivilligt åbner op og sætter os selv i risiko for ny smitte? Det er det, som Kim Kielsen vil redegøre for i morgen. Vi har haft et langt forberedende arbejde, men det er endnu ikke afsluttet, og derfor vil det først blive fremlagt i morgen. Hvad med de sundhedsfaglige overvejelser? Er det noget, du kan fortælle om? For hvordan man håndterer virus heroppe, når man nu rent faktisk har stoppet smittespredningen? Rent sundhedsfagligt ville jo det være det bedste, at man gjorde ligesom man gjorde i polioepidemien i Grønland i 1950'erne. Nemlig at sige, at vi åbner op til næste år. Men sådan er virkeligheden ikke mere. Så lige nu står vi i de dilemmaer, hvor vi skal afveje de sundhedsmæssige forhold, samtidig med at vi skal afveje de samfundsmæssige forhold. Og de samfundsmæssige forhold har også en indirekte sundhedsmæssig betydning. Det er ikke kun økonomi. Det handler også om, at vi i en overskuelig fremtid skal tilbage til noget, der ligner en hverdag. For det er også en sundhedsmæssig risiko hele tiden at være der, hvor vi er nu. Så vi skal handle, men vi skal handle klogt.
Og det er de overvejelser, vi sidder i lige nu. Tak. Ja, værsgo. Jeg er fra KNR. Jeg har et spørgsmål til Henrik. Epidemikommissionen har I indstillet, at når vi er iblandt medmennesker, så skal vi holde 2 meters afstand. Ja. Hvorfor gælder dette ikke i i forbindelse med buskørsel? I en bus, der sidder vi en halv meter fra hinanden, faktisk. Vi har måttet lave rigtig mange kompromiser, hvis samfundet stadigvæk skal være bare lidt åbent. Derfor er der blevet truffet en række beslutninger, hvor man godt ved, at man tager nogle risici. Men det er hverken praktisk muligt eller sundhedsmæssigt forsvarligt at spærre alle folk inde på én gang. Så det hele går ud på nu at finde de løsninger, hvor vi opretholder det, vi vil lige nu. Nemlig, at vi ikke skal have et større antal smittede i Grønland. Før sundhedsvæsenet kan få den nødvendige bistand udefra. Og det kan vi ikke lige nu, som situationen ser ud i Europa og i USA for den sags skyld. Tässä pingasungom, at du lige er det en, som har... Er det en familiemedlem til dem, der allerede har været smittet? Undskyld, jeg bliver lige nødt til at have den igen, fordi jeg troede, du snakkede. Når vi tænker på i lørdags, der fandt de en smitte. En smitte mere i lørdags blev der udmeldt. Er det inden for en familie? Er det inden for en lille afgrænset gruppe? Inden for en familie, ja. Ja, det er inden for en af de smittekæder, vi havde fuldstændig kontrol over. Og hvor de involverede har fulgt alle retningslinjer. Smitte vil kunne ske fra sådan en kæde. Men risikoen er meget lille. Men da den er der, så er det afgørende, at vi opretholder alle forholdsreglerne. I nævnte også, at 4 er blevet raske igen, efter at have været smittet. Hvad betyder det, at nu er de lukket ud til omgivelserne nu, eller er de stadigvæk i karantæne, disse raskmeldte? Når vi raskmelder folk, så har de ikke længere nogen restriktioner om at færdes frit i samfundet. De udgør efter al den videnskabelige viden, vi har,
ikke længere nogen smitterisiko. Og mit sidste spørgsmål. Du sagde, at I er forberedte til en epidemi, til en egentlig epidemi. At I forbereder jer, at sundhedsvæsenet forbereder. Hvordan forbereder I? At patientstuer, har I øget antal på det? Har I indhentet nye senge, og hvor mange, hvis det er? Og ressourcemæssigt, de ansatte, har I øget antal af ansatte? Der er blevet nedlukket en lang række aktiviteter. En række operationer, der kan udsættes, er blevet udsat. Derfor kan man omprioritere sengestuer og i særdeleshed personale. Der er planer for, hvorledes mistænkte og bekræftede tilfælde skal håndteres. Både hvis de kun har brug for mindre intensiv behandling eller mere intensiv behandling. En væsentlig udfordring på nuværende tidspunkt, det er, at et meget stort antal patienter vil være en meget betydelig udfordring. På grund af mangel på personale. Et andet afgørende forhold er, at vi lige nu ikke kan teste i Grønland. Det vil sige, at vi ikke umiddelbart kan få afklaret, om mistænkte tilfælde er smittede eller ej. Hvis der kommer sådan en situation med mange mistænkte patienter, vil det i sig selv kunne belaste sundhedsvæsenet meget betydeligt. Så derfor den optimale forberedelse, den forudsætter, at vi har laboratoriet op at køre. Det regner vi med at få meget hurtigt. Men også, at vi kan trække på personale udefra, hvis der kommer mange svært syge patienter. Er det det hele? Og sidste spørgsmål. Det her laboratorie, så har Laboratorium. Genetics udtalt, at de sender udstyr herop fra Odense i morgen til et laboratorie og til prøver. Kan du fortælle lidt om, hvor det skal være, hvordan det skal fungere? Det vil blive etableret på Dronning Ingrids Hospital med personale udefra, som vil skulle etablere en grundlæggende, mere avanceret laboratorieteknik. Og det er fordi vi aktuelt ikke
har mulighed for at få adgang til mere simple systemer. Der bliver også oplyst, at der er en testkapacitet på omkring 100-150 prøver om dagen. Sidste uge var du ude at sige, at folk skulle komme noget mere, hvis der var tegn på sygdom. Vil der være flere retningslinjer for, hvordan I så får flere testet? For det er jo ret mange, I så kan teste hver dag. Som vi tidligere har meldt ud, er vi allerede begyndt at lave et overvågningsprogram. Det vil sige, at vi tester faktisk nu personer, som de skal have nogle symptomer, men de skal ikke nødvendigvis have været udsat for nogen kendt risiko. Det er det, vi kalder sentinel overvågning. Og når vi har testkapaciteten her, så vil vi have bedre muligheder for at køre hårdt på. Men vi gør allerede nu det, som gør, at vi har et rimeligt dækkende billede. Sagde i går, at Kim skal holde pressemøde i morgen. I har ellers meldt, at mandag og onsdag skal være dagene, hvor der skal holdes pressemøde. Vil det sige, at der er yderligere et pressemøde på onsdag, ud over den i morgen? Det var ellers efter planen Kim, der skulle holde pressemøde i dag. Men det, vi skal fremlægge, er ikke helt blevet klar frem til i dag, fordi det har været meget ressourcekrævende og ikke blevet færdigt frem til nu. Så derfor bliver de fremlagt i morgen. Og når de så bliver fremlagt, så vil han udtale sig om, hvordan den kommende tid, hvordan tiltagene vil virke i den kommende tid, for vi er også oppe over påsken nu. Yes, så derfor udtalelse i morgen angående tiltagenes udvikling de kommende tid. Vi skal minde om, at folk skal følge indstillinger, at folk skal holde 2 meters afstand, hvis det kan lade sig gøre. At man skal passe på ikke at nærme sig hinanden unødigt. Og at vi hele tiden skal følge, at vi ikke samles ud over 10 mennesker ad gangen. Her i Nuuk. I andre byer, der er restriktionerne anderledes. Og I kan følge udviklingen i NUNGL. Så det er der, vi annoncerer ændringer fra dag til dag. Og de bliver opdateret løbende. Vi skal til at afslutte i dag i vores pressemøde. Ude blandt samfundet. Der er nervøsitet ude blandt samfundet. Og utryghed. Og det er jo noget, der rammer os alle sammen. Og det viser, at vi er bare mennesker alle sammen. Og det ved vi også selv. Vi føler os den ængstelse. De dage, hvor vi er i tæt nærhed med vores nære og kære og venner, savner vi alle sammen. Vi lever fra dag til dag. Vi må huske, at de smittede frem til nu
er ikke ret mange frem til nu. Men hvis vi ikke er forsigtige, så kan vi få epidemien til at bryde ud. Vi kan have virus i kroppen, uden selv at mærke det. Og sprede den af den vej til vores svagelige medborgere, til de ældre, vores venner, til vores familie, uden vilje. Som individ, de forhold, vi lever under nu, er anstrengende. Selvom det forholder sig sådan. Vi skal følge myndighedernes indstillinger. Der skal vi med ansvar som individer gøre tiltag for at forhindre spredning af den. Også som vi har gjort det frem til nu. Det skal vi glæde os over. Det vi vil bekæmpe, covid-19 rammer mennesker hårdt, skal vi huske på. For vores børn, vores svagelige, vores ældre og for os selv, der skal vi med ansvar følge myndighedernes indstillinger. Når vi følger disse, så vil vores elskede land for fremtiden for vores land. Det er for vores land og dets fremtid, at vi skal undgå smitte. Kan I have en god mandag alle sammen. Tak til jer alle sammen. Der er fremlæggelse igen i morgen kl. 13.00. Tak. Så.